Hej, jeg hedder Karl, og jeg er mega jaloux på, at min nabo har en kone, og derfor vil jeg gerne lave dette stykke. Hold kæft, det er en lang tur at gå, men der er jo 100 fucking kilometer. Det kan da ikke passe, at der skal være så langt. Nu er vi her endelig. Hej nabo. Hej med dig. Jeg har en idé. Jeg skal smadre hans Lamborghini. Jeg har... det var ikke mig? Jo. Hvad har du gjort med min bil? Nabo. Ja? Lad være med at lyve, jeg kunne se det over dig. En uge senere. Her er der nogle penge, fordi jeg smadrede din bil. Ej, okay.